Patrick, det er sådan en kamp her, hvor man bagefter tænker, det var vel fortjent efter den første halvleg, vi leverer her i Odense? Ja, det er jo klart, at en fodboldkamp er to halvleg, og vi skal være bedre i anden halvleg. Jeg synes, spilleren er virkelig fin første halvleg. Irriterer mig grænseløst, at de får reduceret ud af ingenting. De havde vel ikke noget ud over det hjørnespark. Så det var lidt ærgerligt, og så føler jeg, at vi kommer lidt på hælen i perioden anden halvleg. Og vi gør det godt. Men jeg synes, vi får kæmpet os tilbage, og så har vi jo noget individuel kvalitet i Jaren, som lige pludselig ligger og laver fine ting op foran i feltet og får tilkæmpet som straffe, som vi virkelig er kampafgørende. Så det er det var en dejlig og hård aften på kontoret, men virkelig tre vanvittigt vigtige point, må man sige. Så det var fint. Og der selv det straffespark der. Hvad for nogle tanker, når der går igennem hovedet nu? Du har efterhånden taget mange og scoret på alle, så vidt jeg husker. Men alligevel, vi er i få minutter fra kampen slutter. Hvad tænker du der? Jamen, jeg tænker bare, fedt. Nu skal jeg ind og score, så jeg kan blive matchvinder. Jeg har selvfølgelig lagt en plan før kampen, og den fik jeg eksekveret fint. Og det var det ser jo altid så let ud, når du scorer, men man ved jo også, at der er mange, der brænder straffespark. Så det er en svær disciplin, men det er jo noget, jeg sammen med meget andet øver på i hverdagen. Og det er vigtigt, at man også kan score på de chancer. Du er selv inde på det. Hvor vigtige er de her tre point, som 3F Superligaen er ved at udvikle sig? Jamen, den er jo vigtig. Det vi har snakket lidt om før kampen i forhold til vores start på Superligaen, at vi ville godt i gang. Og havde vi stået her og fået et nederlag, så havde det måske været en dårlig start for os. Men nu står vi noget af det helt andet med to sejre, en uafgjort og et tab, ikke? Ude mod Brøndby. Så det er en virkelig fin og fornuftig start, og det er bare vigtigt for nogle sejre. Det avler, og det giver noget selvtid og noget tro på tingene, det i forhold til de ting, vi arbejder på i hverdagen, som vi arbejder stenhårdt på. Så det er sgu dejligt. Så det er også nemmere at køre hjem til Aarhus for Odense? Ja, det er absolut.